Hvis det også gør, at du siger chip, så betyder det, at han skal ligge hagen der. Så får det ja, dit løg. Det betyder, at du godt lige er hernede. Hvad var det, han skulle gøre, hvis der kommer en lyd? Tryk på knappen her. Der. Den hører han. Kunne I høre det også? Når man så får testet sin hørelse, så spiller man nogle toner, der er højere ud og lave. Der var en til. Og på et eller andet tidspunkt, nogle toner bliver så højere til lave, at man ikke kan høre. Det kan også ske på en sag. Og når man finder ud af, hvornår begynder han at overse nogle lyde, så ved man selvfølgelig ligesom med os. Jamen, de her toner, dem kan han ikke høre. Og så kan man på den måde finde ud af, hvordan han hører fra sin sag. Eller det sted. Der. Svante, han er super god til det her. Det er det samme form for høretest. Det kan man faktisk lave med et brætspil, det er også træning til. Der foregår det hele ned under vand, så sælen kan høre både på land og i vand. Og det er det, hvor jeg har set, hvordan laver sådan noget her. Lad os gøre det på land. Og lave det en lille til, så tror jeg, vi skal høre til det. Der. Er det ikke lykkeligt? Det er faktisk alle sammen rigtigt her. Hvis du tager så laver det her forskning, så er det ikke, at man på et tidspunkt faktisk får dybt til at begå fejl, at man går ind på de her svært ved at høre, fordi det er den eneste måde, man kan finde ud af præcis, hvordan det er at høre.